Det er F-16, vi har stående her, som er det kampfly, som har været i Danmarks jægerberedskab i de sidste 30 år snart. Grunden til, at vi har haft F-16 så længe, det er fordi, at vi har lavet et våbenkøb, eller gjorde det dengang i slutningen af 70'erne, og gjorde det sammen med en masse andre lande. Så det, vi egentlig ser en motor og selve skroget på flyveren, det er sådan set det samme, som vi fik dengang i starten af 80'erne. Men alt inde i, altså alt elektronikken og alt det her, det er blevet udskiftet mange gange og løbende opdateret. Man sammenligner det med, at vi startede med en Commodore 64, og i dag der sidder så en Pentium Dual Core et eller andet halløj. Og det er ikke noget, vi bare har haft en periode, og så måtte skifte ud, fordi nu kom der noget nyt. Men at man simpelthen kunne bygge videre og videreudvikle på den her. Det her, vi holder vagt på afvisningsberedskabet, hvor der er to piloter og to teknikere på vagt døgnet rundt. Det er jo, hvad kan man sige, politiet i luften. Så hvis der er nogen, der kommer ind i dansk luftrum, som vi ikke skal være, så kan vi gå i luften og finde ud af, hvad det er for nogen. For vi har fået vores udstyr på, kommer ud, så har vi nogle cykler stående her. Du ved godt, hvor lang tid det tager at komme derud, hvor vi har fire fly stående klar. Men der er heldigvis ikke så langt. Det øjeblik, vi bliver ringe op, der skal vi have vores udstyr på og være i luften på 10 minutter. Første gang man kigger i cockpit af F-16, det ser fuldstændig uoverskueligt ud. Men det jeg virkelig bruger, det er mit upfront control her, som er egentlig der, hvor jeg kommunikerer med computeren til flyveren. Alt det vi har i midten her, det er stort set en højdemåler og en hastighedsmåler og en kunstig horisont. Den røde knap her, det er den, som jeg bruger, hvis jeg skal smide en bombe eller skyde et missil. Og der selvfølgelig skal man først lige afsikre systemet, så det er ikke sådan, at man kommer til at skubbe til, og så ryger der et missil af. Hernede i venstre side, der har jeg mit gashåndtag, som bestemmer, hvor meget brændstof der skal om til motoren. Og det er også den, jeg i sidste ende kan aktivere vores efterbrænder, hvor der bliver skudt ekstra brændstof ind i udstødningen, hvis man kan sige det sådan, og kan give ekstra kraft til motoren. Sidder jeg i en rutsjebane eller på ryggen af en hest, så er jeg ikke styr på hverken det ene eller det andet. Altså, her der har jeg har kontrol, når jeg flyver. Så jeg bestemmer selv, hvornår skal jeg gøre det ene eller det andet. Jeg synes, det er svært at sammenligne med noget. Nu kører du rigtig hurtigt i den her fine bil på motoren. Jamen, det er den hastighed, jeg lander med. Ikke? Altså, så det er svært, synes jeg, at sammenligne det med noget andet, end det, jeg går og laver. Flyve F-16, det er jo en stor tilfredsstillelse. I og med, at du har med det ypperste af teknologi at gøre, samtidig med, at du har ufattelig mange kræfter mellem hænderne, når du flyver derude.